No. Say little Chopin, say little Chopin. Oh, little Ben, little Ben. It's a little thing. Ooh. Yeah. Oh yeah, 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 Så sørger du brug for hjælp? Kan du ikke få din bamse? Prøv du at trække din bamse ud igennem? Du prøver at trække din bamse ud igennem? Se, hvis du går herind, så kan du få bamsen. Nå, jamen lille ven. Du kan ikke få bamsen ud igennem der. Du kan ikke få bamsen ud igennem der. Nej, lille ven. Okay, jeg skal nok hjælpe dig. Ja. Det er der. Ja, der er bamsen, jo. Ja, der er bamsen. Åh, oh, du er fedt med din bamsen. Ej, hvor du er dygtig. Åh. Oh. Må jeg spørge dig om noget? Må jeg spørge dig om noget? Må jeg spørge dig om noget? Skal du ud og tisse? Skal du ud og tisse? Skal du ud og tisse? Ud og tisse? Kom, Dexter. Hej, Chopin. Dexter, oh.
Dexter! Dexter! Ja, det gør Chopin. You tell him. Jeg tager vel også lige op og kigge på. Ja, færdig.